Hvad så? Vi skal synge sang nu, Katrine. Stop. Okay. I skal synge. Igen. Er du nede? Er du nede? Jeg tager det. Starter du? Ja. Vi skal gå lige lidt an, fordi det er ikke lige synger. Der er ikke nogen lyrik på. Håber jeg kan lide det. Jeg prøver at give det lidt varme her i kulden nu. Det er mere musik på mig, det gør det for noget. Det er den kommer. Baby, det er koldt. Hvad er det? På hjertet. Jeg ved det godt. Kom nu op på det der. Kom og se dig gå amok. Bare lad det gå, for vi er til at flygte. Når du med mig, så har du intet at frygte. Intet at frygte. Men de 10 stjerner, der er der. Der kan være der. Men jeg kan lære det. Lær det. Baby, er du nede. Det er faktisk. Nej. Hvorfor? Jeg er stoppet med dig nu. Nej. Nej, okay. Verden falder ned. Så sætter du mig rundt om dig. Jeg kan jo ikke sange. Små tekst eller sådan her. Ej. Hvorfor ikke? Hvad er det da? Når nu er mig, vil du aldrig være alene igen. Samtidig vil være der. Ved at være der. Verden falder ned. Være der. Jeg ved ikke, hvad mere med det. Ej, undskyld, den her, den kiksede jo. Det er ikke min skyld. Sig det, der begyndt. Nej, Joyce, det er dig. Nej. Vi er bare stærkere end din. Nej. Vi er stærkere end din mor. Jeg er stærkere end dig. Okay. Ej, vi har ikke drukket eller noget, fordi jeg kom på cola. Fordi vi skal have hjerne, ikke? Altså, jeg skulle være stærk, ikke? Men det var den. Ej, vi ses.